farmor. Det er farmor. Jeg spurgte, det er farmor. I dag laver vi food challenge, og vi har 18 ostehapser. Jeg får afleveret af min smukke assistent. Godt. Pak dem op, Daniel. Klistermærkerne. Op på kinden med dem. Tak for det. Vi kan også få et der. Og så vil jeg række en ostehaps i gangen til Daniel. Tre, 2, 1, go! Det er fantastisk start. Jeg hader det. Nej. Også den her, også den. Hvad laver du, Christian? Den skal hurtigt. Skal du hurtigere? Og det er altså ægte ostehapser, og der er 23% fedt i dem. Der er 100 gram og 200 gram. Godt dækket på filmen, så det er hestehapser. Jeg æder næsten 50 gram frit lige nu. Det går langsomt! Nu kører min farmor. Ej, farmor. Nu kører din farmor. Farmor! Åh, farmor. Det var ikke så. Kom on, Daniel. Min mamma, hun har spurgt din farmor i en blå løbtrøje. Bare lad være at tænke på tørre sidder, så går det. Det var 11 tilbage. Seriøst? Ja. Godt. Kan godt. Så kun er 5. Bare lad være med at tænke på pingvin. 4 point. Hej med det! Og så i virkeligheden. Shout out. Vi hilser på Mette. Jeg har også Mikkel Mønster. Vi hilser på Mette Mønster. Den søge. Esther! Vil du have osterhaps? Nej. Der panter. Og så Daniel. Hvor mange mangler du for at få sådan noget? Det mangler 6. Come on. Du har 5 minutter igen. Shout out til Monkey Shaker. En app på... Vi laver Monkey Ja, vi Shaker laver Monkey Challenge Shaker senere. video senere. Husk at subscribe, så laver vi en Monkey Shaker Challenge. 2. De er bare svært at pakke op. Så skal du tage dem der på én gang. Og Okay, der er en på under 15 sekunder. Under 5 sekunder. Okay, den Så er færdig. der 3. Tag alt sammen ind i munden. Nu får du sodavand. Alt sammen ind i munden. Nu får du sodavand. Og det er Daniel, det er sidste chance. Vi afpresser ham. Jeg kan mærke det. Det er fandme været væk. Han er nærmest i munden. Gør det godt, Daniel. Gør det godt. Det går godt, Daniel. Det går godt i konkurrencen. Eller food challenge. Er det hip? Er det tæt? Og så får alle de andre... Kom så, Daniel! Må vi se. Prøv at se munden. Og Daniel, så skal du også lige rejse dig op. Rejse dig op. Daniel, Så er der sodavand. Og så skal han hoppe lidt. Hoppe den i. Der er svedsteg! Og så snurrer mere rundt, snurrer rundt. Nu snurrer han bare rundt og er rigtig glad og dejlig og sådan noget. det gør så Daniel. Ej, det bliver rigtig. Jamen jeg... Kan du holde ind på os? Nej. Hvilken ende kommer du ud af? Røven sgu. Okay, vi har lavet shout-out til Bayard, Jonas, Markus Pallesen. Adam Lakir, Adam Skarup, Markus Pallesen og... Igen. Ja. Jo, Andersen Markvad, ikke også? 15 år, pigekøn. Så kan I gå ind her. Jeg kommer til at lægge her. Så går der et link til min Facebook. Så går I vejen og ansøger mig. Hvis du er en guttermand, ikke bøs, så her. Er det godt. Husk at subscribe.